Velkommen til Karriereklubben, en podcast, der hjælper dig med dine personlige udfordringer i karrieren. Mit navn er Karoline Rosmeisel, og jeg er dagens vært. Og nu har jeg fået besøg af vores 3 panelister her til en frisk omgang Karriereklubben, hvor vi jo som altid skal svare på 3 dilemmaer, vi har fået fra vores lyttere, der står og bokser med noget i deres karriere. Men inden vi når til dilemmaerne, så skal vi jo selvfølgelig lige høre, hvem vi har i studiet i dag. Og jeg tænker, vi kan starte med dig, Sia. Kan du ikke præsentere dig for vores lyttere? Det kan jeg i hvert fald. Jeg hedder Sia, og jeg arbejder som teamleder i Dansk Industri, i et administrativt team under politik og uddannelse. Det er sådan forholdsvis nyt, og lidt nyt at være teamleder. For ellers så startede jeg i Dansk Industri i starten af året med et projekt omkring sådan impact iværksætteri. Men som sådan var lidt mit første møde med corporate world og iværksætteri og sådan nogle ting. Fordi jeg lavede noget af et brancheskifte, og egentlig har arbejdet mange år i NGO-branchen med aktivisme og kampagner, samtykkelovgivning og unge engagement. Så det er noget helt andet. Og nu kan man jo ikke se dig, man kan høre dig, men måske har man også set dig et sted, er det ikke rigtigt? Jo, det er også rigtigt. Det glemmer jeg nogle gange lidt. Jo, grunden til, at jeg skiftede branche, var, fordi jeg vandt et job i Dansk Industri gennem det program, som DR kørte i starten af året, der hedder Cheferne, som var sådan et program, der ligesom gerne ville sætte ledelse på dagsordenen, var egentlig allermest formålet. Lad os snakke om de her dilemmaer. Alle kan genkende sig selv, eller en leder, eller et eller andet i det, og det er nogle vigtige snakke at have. Så ikke ligesom, når man vinder X-Factor, så skal ud og prøve at skabe en karriere som sang. Du fik rent faktisk et det gør jeg. et job ret hurtigt. En meget, meget underlig rekrutteringsproces, vil jeg sige. Men måske den længste rekrutteringsproces nogensinde, for det var jo en hel måned, man stod der og var på prøve. Ja. Fedt at have dig i Karriereklubben. Det er fedt at være her. Og Morten, du skal også have lov til at præsentere dig for vores lytter. Velkommen til Karriereklubben igen. Tak, og tak fordi du vil have mig igen her. Jeg hedder Morten, jeg er CEO for Vivino, og vi er en virksomhed, som hjælper folk med at finde rundt i vinens verden. Det er en app, som mange kender, der er over 70 millioner, der har downloadet den, og bruger den til at finde rundt i noget, der er meget kompliceret, og mange tror, det er noget for eksperter og entusiaster, men vil egentlig gerne komme det lidt nærmere, og det er det, vi har sat os for at hjælpe folk med, og det er virkelig sjovt. Og det er en tech-virksomhed, og det er det, jeg har lavet de sidste mange år. Jeg har været i sådan nogle online markedspladser og tech-virksomheder de sidste 23 år. I Danmark, men også i et par andre lande, i Tyskland og i England. Jeg er halvt tysk, halvt dansk. Så det der med at bedrive ledelse i sådan nogle virksomheder, det er noget, jeg synes er ret spændende og sjovt. Men gik for noget corporate til? Ja, jeg er jo gammel nok til at have haft flere karrierer. Jeg har været i Mercedes i mine unge dage, og det er jo meget corporate nede i Tyskland, og kan også noget. Men så skiftede jeg for 20 år siden ind i tech og IT, da det begyndte at blive en ting, og der har jeg så været siden. Og Gine, du skal også lov til at præsentere dig for vores lytter. Velkommen til. Tak. Jamen, Gine hedder jeg, og jeg er administrerende direktør i en tænketank, der hedder Equalis, som arbejder med diversitet, ligestilling på arbejdsmarkedet. Så vi laver viden og også versionerer den viden, der allerede findes, så man kan træffe beslutninger på baggrund af den ude i erhvervslivet, blandt politikere og andre beslutningstagere. Jeg har en baggrund fra konsulentverdenen, og så har jeg også arbejdet med strategi og solgt en masse vinduer i Velux. Det var også noget af et karriereskifte. Ja. Og vi har faktisk et dilemma om det her med at skifte vinduer. Fuldstændig. Ikke lige vinduer. Det er en skam. Men det der med at skifte fuldstændig spor, så det kan være, at der er nogle gode erfaringer at hente der. Check. Jeg tænker ikke, at vi skal trække spændingen længere. Lad os gå til det første dilemma, hvis I er klar. Yes. Vi er klar. Det kommer her. Kære Karriereklubben, jeg har været i gang med min egen virksomhed i 1,5 år. Jeg har fået betalende kunder, og udefra tror jeg, mange tænker, at det her virker som en succes. Jeg får også tit at vide af venner og familie, at det var sejt, jeg tog springet. Men indeni føler jeg mig bare slet ikke som en rigtig iværksætter. Jeg kæmper stadig med at få virkelig bund i økonomien, og tingene tager bare meget længere tid, end jeg troede. Jeg tror også, jeg kommer til at sammenligne mig forkert, konstant med dem, som måske allerede har ramt vækstkurven hurtigere, og jeg begynder at tænke, om det overhovedet er noget for mig, om jeg er god nok til det.
Alle synes jo, jeg er en succes, og jeg har jo betalende kunder. Hvordan lærer jeg selv at kunne se det, og have tålmodighed med sin egen udvikling som iværksætter? For Frederikke, ja. Er det noget, du kan genkende, Gine? Fordi jeg tænker, der er også noget med at gå fra konsulentverdenen til sådan det spring, ikke? Jo, fordi at, personligt, da jeg skiftede fra Velux til Equalis, som var mit sidste skift, så var Equalis jo mig og en anden, og en lille pose penge fra en fond til at starte det op. Så det var jo også det er jo godt nok nogen vil måske kalde det en NGO, eller det er i hvert fald en non-profit virksomhed, men det var jo stadigvæk en ny virksomhed. Så det har været også en iværksætterrejse for os de sidste 3 år, og jeg kan godt genkende det der med, at sådan, hvem skal man sammenligne sig med? Hvordan kommer man til at sammenligne sig for uhensigtsmæssigt? For jeg synes jo for stadigvæk, at det er godt at lade sig inspirere af andre, og lade sig lære af andre, men man skal ikke gøre det, så man har en oplevelse af, at man sætter sig selv op til at fejle i de der sammenligningsgrundlag. Jeg synes så, jeg har i hvert fald lært, at det går op og ned. Og, I showbiz, som man siger. Ja, ups and downs. Men jeg, fordi vi, når jeg kigger tilbage 3 år, så har vi klaret det ret godt på papiret. Altså rejst 2-cifrede millionbeløb. Vi har været 10 mennesker for kort tid siden. Vi bor i flotte lokaler. Vi har en masse partnere, der hjælper os. Vi er en anerkendt stemme ude i debatten. Men stadig kan jeg godt have følelsen af, at det ikke lykkedes. Ej, vildt. Det er vildt, men det er også så går det op og så går det ned, og så kan man så har jeg i hvert fald nok en tendens til nogle gange at hæfte mig for meget ved det der ikke fungerer eller ikke er der endnu, og glemmer at fejre succeserne, og så jeg kan meget godt genkende det. Og jeg har næsten mere lyst til at lytte til jeres andres råd, end at kloge mig på det fordi at, jeg synes, det er meget genkendeligt. Men jeg synes, der er noget i det der med, hun siger, at alle andre synes, hun virker som en succes. Altså sådan, og det der med, det er sejt, du har taget springet, og sådan den der, den er der jo også ofte, at i hvert fald, nu møder jeg mange iværksættere faktisk, og der er noget omkring det der med, at det jo altid bliver lidt et pitch. Altså sådan, lige sådan, om hvordan går det? Altså man skal jo helst fremstå, altså man er jo en del af virksomheden, man er jo virksomheden. Ja. Så man er jo nødt til at vise, det jo også går fremad, ikke? Jo, altså så det du siger er måske også, at man kan have en tilbageholdenhed omkring at fortælle om udfordringerne. Ja, præcis. Ja. Præcis. Og det kan jeg også godt hun selv med dem, men hun kan ikke helt komme ud med det. Ja. Og der er det nok, hvem man kan spare med. Ja. Hvis ikke man har nogen selv at spare med, så måske finde nogle andre, man kan have det der trygge rum med. Ja. Men, ja, hvad tænker du, Morten? Du har jo også prøvet at bevæge dig ud i sådan lidt mere iværksætter. Ja, jeg har i hvert fald mødt mange, og jeg synes jo, det er mega sejt og flot, at hun gør det. Og det synes jeg altid, når jeg møder iværksættere, og det synes jeg er ligegyldigt, om de får kæmpe succes, om de får helt almindelig succes, eller om de overhovedet ingen succes får, så synes jeg, det er super flot og sejt, at folk tør gøre det. Jeg har lidt tur at gøre det rigtigt. Jeg har prøvet det lidt på siden, men mere som en hobby. Jeg har aldrig sluppet min løncheck, så jeg er ikke lige så modig som mange af dem, der er derude. Så det synes jeg er flot. Det er det første, jeg tænker. Og det andet, jeg tænker, det er, mange iværksættere, de kan rigtig mange ting, og rigtig mange mangler lidt selvindsigt. Og det er det, der gør, at de tør hoppe ud i alle de der ting. Og prøve at gøre... Lidt det Lulu! Og bare kaste sig ud i noget, som de ikke ved en skid om. Og det synes jeg synes, det er mega fedt. Og det jeg hører her, det er, at der faktisk er noget selvindsigt. Det tror jeg er super stærkt. Det der med at stille spørgsmål til sig selv undervejs, og sige, er jeg egentlig god nok til det her, og går det egentlig godt nok, og så videre. Det synes jeg jo er et tegn for noget modenhed, som jeg virkelig tror er en styrke. Ja. Det er sjovt, du siger det med selvindsigt. Det er der jo også noget, der viser sådan, at jamen, altså, dem, der så tager de der spring der, det er jo også, det skal du være lidt skør for at gøre, altså, fordi ellers det rationelt kloge valg ville være at lade være. Hvis du var klar over alle de ting, du ikke kunne, da du startede din egen virksomhed, så ville du aldrig gøre det. Så det synes jeg er jo super fedt, at hun gør. Det er meget sjovt. Altså, jeg har snakket... Noget, jeg ikke har været der så længe, men jeg har snakket med ret mange iværksættere i kraft af min tidligere rolle i DI. Og jeg synes bare, jeg møder kæmpe efterspørgsel på, at folk de siger,
Jeg synes, det er svært. Jeg føler mig som en fiasko. Jeg kan ikke finde ud af at snakke med fonde. Jeg forstår ikke det sprog, de kommer med. Altså sådan de der ting, og det er bare mega ærgerligt, at der stadigvæk... Jeg synes, der er flere, der er blevet gode til at snakke om det, sådan, så vidt jeg lige kan se. Men jeg synes, det er virkelig ærgerligt, at der stadig meget er det her narrativ om sådan alle de her unicorns, og du ved, man bliver bare en succes overnight, hvis du har ideen, og du skal slippe alt, hvad du har, og arbejde dag og nat, og det er det hele værd, alle de der ting. Altså, som du også siger, altså, det er svært. Og er målstokken ikke også lidt skør? Jo. Altså den der offentlige debat omkring iværksætteri, det bliver sat på sådan en piedestal, og det skal være kæmpestort og kæmpe succesfuldt, og det skal rejse en masse penge, og det skal være 1 milliard værd. Skal det egentlig det? Og jeg tror, der er noget skævhed i den der offentlige samtale om iværksætteri. Det er sådan nogle heroes, og ikke folk, der tager springet og er modige nok til at starte deres egen lille virksomhed. Det taler man ikke nok om, synes jeg. Nej, for iværksætteri er jo mange forskellige ting. Det er i virkeligheden bare, at du har din egen biks, og så er der nogen, der gider at betale for det, du laver, og så du arbejder for dig selv, ikke? Og andelen af dem, der gør det, er jo faktisk stigende. Ja. Altså, det her meget etablerede lønmodtagerarbejdsmarked er der jo rusket ret og meget op i de sidste par år. Og så på den måde, så kommer der flere af dem. Men jeg er ikke sikker på, at man som selvstændig enmandsvirksomhed vil kalde sig selv som iværksætter nødvendigvis. Altså, vil man det? Altså, det er også igen selvforståelse. Jamen, jeg tror, det er noget med selvforståelsen, ikke? Fordi, som I siger, iværksætter, det handler om, du har en eller anden unik idé, så skal du bygge et eller andet, og lige nu skal det helst være noget med tech, og det skal helst bare være kunstig intelligens og automatisering, og ellers så er det ikke sejt nok. På for Patagonia. Ja, præcis. Ja. Det er dem, Klart, der får pengene. Det er true. Jeg skiftet det. Så der kunne være noget, altså fordi det jeg også lidt lytter mig frem til, at de siger, det er jo også det her med, måske kunne hun også gøre lidt op med det der. Altså, hvis hun føler et pres af, at folk hele tiden tænker, hun er en succes, så er der måske en god mulighed i at åbne lidt mere op. Det er lidt det, du er inde på at sige. Jeg er kæmpe fan af, at folk, jeg synes faktisk, det er en meget, meget stor styrke at sige, hvad er det, man synes er svært, og hvor er det, man også har begået fejl. Og det er for mig nærmest en succes i sig selv, hvis hun kunne gå ud og i tale sætte det, og ligesom give det der mere nuancerede billede. Jeg tror også, det kunne hjælpe hende selv. Ja, for så er der ikke det der mismatch mellem, så føler hun, at hun skal være en succes og passe ind i det narrativ, og så bagved, så roder det bare. Men hvad hvis hun faktisk er en succes mere, end hun selv indser, hun er? Det synes jeg er en anden vigtig del af det, fordi du kan godt komme til, altså taler på egne erfaringer, og glemme de succeser, du faktisk har haft, og som sagt kun fokusere på det der udfordring. Og jeg har her for nyligt, eller det er lidt tid siden, at mine medarbejdere sagde det til mig, men jeg har for nyligt sådan reflekteret over det hos os, fordi en af mine medarbejdere sagde, jeg synes godt, vi lige kunne stoppe op og lige huske, at det her faktisk gik rigtig godt. Jeg synes godt, vi lige kunne huske at lige fejre, at det her var en succes faktisk. Prøv lige at se, hvor meget det her det gav ude i debatten, og hvad vi opnåede med det. Kan vi ikke lige prøve at klappe os selv på skulderen? Og det sagde hun, jeg tror bare, det var sådan, at vi har sådan en mandagskald om mandagen, hvor vi lige sådan, hvad skal vi i den her uge? Så sagde hun det bare der. Og jeg tror, jeg blev også sådan helt paf over det. Sådan, selvfølgelig skal vi da det. Altså, du var da fuldstændig ret. Og hvor er det fedt. Det lå for mig bare lidt implicit, sådan at vi arbejder hen imod vores mål, og når vi har nået vores mål, så er det i sig selv en succes, og så skal vi jo videre. Og så bliver spørgsmålet jo, hvad er så det næste, vi skal? Ja, præcis. Men der var hun sådan, kan vi ikke godt lige stoppe lidt op og lige fejre det? Og det tror jeg er et godt spejl, at nogen holder op for en. Spørgsmålet er så bare, hvis man er alene i sin virksomhed. Ja, og så skal man jo lytte til dem, der så ser på en udefra, fordi det kan være, at de faktisk ser, når man ikke selv ser. Der er også noget om det der med, at det er jo et tegn på intelligens, at man tvivler på sig selv. Ikke? Det er jo kun idioterne, der altid er selvsikre. Ikke? Og det ser vi jo nogle eksempler på i øjeblikket. Ikke? Jeg tror, det er en kæmpe styrke en gang imellem at tvivle på sig selv og spørge sig selv, hvad har jeg egentlig gang i, og er det egentlig det rigtige, og gør jeg det egentlig godt nok? Men der er jo også, som jeg synes også har fyldt lidt de sidste par år, det der med topchefer, der går ud og indrømmer, de er sådan nogle insecure overachievers. Og insecure overachievers jo som nogen, der bare hele tiden er så usikre, de hele tiden overpræsterer, ikke?
Og jeg synes, der kan godt være lidt en tendens til, måske er det sådan en falsk ydmyghed, I don't know, men i hvert fald, at dem, der så når derop, at de i hvert fald anerkender, eller synes, at de er insecure overachievers. Og spørgsmålet er, skal man hele tiden piske sig selv for at opnå succes? Det synes jeg også er en skam, ikke? Mm-hmm. Så ja, man skal tvivle på sig selv, men og måske er det det, der driver en, som du også lidt, jeg hører dig sige. Men det skal jo heller ikke være, så hårdt hele tiden. Måske ikke piske sig selv for meget. Nej, så måske kunne hun finde, det kan være, at hun allerede har det, men det der med at finde en, der måske er lidt i samme situation som hende, og så ligesom sige, fedt, at mine venner og familie, de siger alle de her ting, men de ved egentlig ikke rigtigt, hvad det er, jeg står overfor, men finde en iværksætterbody, ikke? Så de kan kigge på hinanden og kalde hinanden iværksættere, og ligesom tage det der, hvis man også synes, det er faktisk det, jeg gør. Altså så man både kan snakke om, det, der går pissegodt, når man ikke har en medarbejder, som du har, Gene, der kan sige, skal vi lige fejre det her, ikke? Men også fortælle om de svære ting, også fortælle om tvivlen, og dyrke den der sådan, kan jeg egentlig finde ud af det her sammen? Altså, man har det der spejl, fordi, det der er jo nummer one reason, hvorfor jeg ikke skal det der nogensinde i mit liv, det er at være helt alene. Du vil finde en iværksætter for at frygt, ja. så det kommer jo fra mit eget behov. Jeg ved ikke, om hun vil kunne bruge det, men det vil i hvert fald... Ja, finde en, som virkelig kan spejle, og måske er det samme sted. Ja. Jamen, jeg synes, at vi har nogle meget gode refleksioner, og måske råd, som du kan bruge til noget, Frederikke. Først og fremmest, altså, vi synes jo faktisk, det er ret sejt, at du tør gøre det her. Så vi er jo faktisk lidt på din venner og families side med, helt ærligt, du har betalende kunder, du har været i gang 1,5 år. Det er bare mega sejt. Og Morten siger, han vil aldrig selv, han har ikke selv tur at gøre det der, men er jo enormt fascineret af folk, der gør. Og så siger han også, at det jo også at have lidt selvindsigt, og i virkeligheden også et eller andet tegn på modenhed, at du tvivler lidt, og sådan, er det her godt nok, gør jeg det rigtigt? Så nogle af de her tanker er jo rigtige. For mange iværksættere kan bare køre derudad, uden rigtigt at... tænke over, om de faktisk er på vej i den rigtige retning. Så der er måske noget, du skal holde fast i der. Omvendt, så skal man altså huske at fejre sine succeser. Jeg kommer også lige i tanke om det der med, altså succeser forgår jo også på et tidspunkt. Så man kan nogle gange være sådan, okay, det var en fed succes, men vi fejrer den senere. Men så kommer der jo et downturn, fordi det jo går op og ned i showbiz eller iværksætteri, som du også siger, Gine, ikke? Og så kan man jo have glemt det. Altså, så føles det jo ikke som noget, man kan fejre, at der skete noget fedt for 5 måneder siden, vel? Så måske er der også noget med lige at tage det ind. Det der med, at der faktisk er nogen, der synes, at du gør det godt, og ikke måle dig op mod et eller andet narrativ om, hvordan iværksætteri skal være. Du har din rejse. Den kan se ud på mange måder. Og så kan der måske være en god idé i at åbne mere op omkring de svagheder eller udfordringer, du ser, så der ikke er denne her forskellighed i, hvordan du præsenterer dig udad til, og hvordan du føler dig. Og det siger, det er der altså brug for. Folk vil gerne snakke med nogen, som sætter ord på udfordringerne. Måske kunne du også få en iværksætterbody, som, hvor I kunne drøfte det her mere åbent, og det kunne måske give lidt ro. I hvert fald mega sejt, at du kører dig ud af og har betalende kunder og har en virksomhed. Det skal du i virkeligheden bare blive ved med. Tak for dit dilemma. Det var simpelthen det allerførste dilemma. Er I klar til det næste? Yes. Det kommer her. Kære Karriereklubben, jeg har et dilemma, jeg håber, I kan hjælpe mig med. Jeg har sagt mit job op, uden at have et andet på hånden, og uden at vide, hvad jeg vil. Jeg ved bare, at jeg vil noget andet. I en anden branche, men jeg har svært ved at finde ud af, hvordan jeg kommer derhen. Jeg er uddannet pædagog, og jeg vil gerne væk fra omsorgsfaget. Gennem de år, jeg har været i faget, har jeg holdt af at hjælpe andre mennesker, og har altid været engageret i mit arbejde. Men jeg har de sidste år virkelig oplevet negative konsekvenser i forhold til, hvordan branchen bliver mere talt ned, og vilkårene bliver ringere. Presset er også større, og lønnen er bare dårlig. Gennem de sidste 3 år har jeg så lavet mange mindmaps, talt med coaches og uddannelsesvejledere og forsøgt at mærke efter, hvad jeg egentlig skal. Og nu har jeg sagt mit job op. Så der skal ske noget nyt. Og jeg vil gerne være glad for at gå på arbejde. Jeg vil gerne arbejde mere for mig selv, frem for på grund af andre har behov for mig. Men jeg vil også arbejde med noget, der gør mig glad, og ikke mindst i et inspirerende miljø med glade, energifyldte kollegaer.
Jeg ved godt, at I ikke kan løse præcis det job, jeg skal have, men har I nogle råd til, hvordan jeg kommer nærmere, hvilket job det kunne være? Det skal siges, at jeg er 49 år, og jeg har jo kun den her uddannelse som pædagog. Jeg er heller ikke særlig god til tal. Hvad synes I? Fra Dorte. God, vigtig krølle. Ikke god til tal. Ej, det har jeg faktisk lige lavet et LinkedIn-opslag om, at det er jo også noget, vi fortæller os selv, at vi enten er vi gode eller dårlige til noget. Ikke? Det kunne jo godt være, at Dorte kunne blive en talknuser. Vi ved det faktisk ikke. Nå. Spændende. Spændende sted, Dorte står. Ja. Jeg synes, det er virkelig en skam, at Dorte ikke vil være pædagog længere. Det kan jeg bare mærke. Ja. Men man kan måske godt forstå det, når hun lige ramser op. Ja, det er ikke Dortes skyld jo. Det er jo simpelthen branchens skyld. Det er mere det, jeg bliver så ærgerlig over. Ved vi, hvor længe hun har været pædagog? Jamen, hun blev i hvert fald uddannet i 2006. Og så har hun været pædagog siden, går jeg ud fra. Ja. Det er også et vildt tidspunkt in life. Eller ikke på grund af alderen, men det der med så mange år i det samme, ikke? Altså, og så skulle prøve at mærke efter, hvad er det egentlig så, jeg vil og kan, og sådan, wow. Mm-hmm. Ja, jeg kan godt forstå, hun har brugt lang tid på at tage beslutningen, men det æder med mig også sejt, at hun har sagt jobbet op. Ja, hun har jo ikke noget. Ja. Det er ikke sådan en med, nu går jeg og overvejer, om jeg skal sige op. Hun har seriøst sagt op nu. Så der er et totalt fri plade. Hvad vil I gøre, hvis I stod i den situation? I vidste ligesom, I har lagt det gamle på hylden, og nu skal der ske noget fuldstændig andet. Hvor vil I starte? Jeg vil gå ud og snakke med nogen. Ja? Jeg vil bare ud og spørge nogle folk om, hvad er fedt ved dit arbejde. Og så vil jeg prøve at finde ud af, om jeg kunne mærke, at det synes jeg også var fedt. Mm. Det tror jeg, sådan, det er lige det, der rammer mig til at starte på. Og hun har en god business case for at gå ud og snakke med nogen. Ja. Altså det er jo jeg tænker, alle kan jo forstå det her. Alle kan sætte sig ind i, hvor hård en branche det er, og det der med skiftet. Og så tror jeg bare, at de fleste vil sige, ja, lad os da tage en kop kaffe. Alle elsker at snakke om, hvad de laver, ikke? Altså, vi kan godt lide at sidde der rigtigt. og være sådan, nu skal du høre mit job, og hvad jeg laver, og hvad for forskel jeg gør, og det. Altså, det elsker folk. Så det skal hun, tror jeg, bare slet ikke være nervøs for, at folk vil sige nej til, eller så er det måske, fordi de ikke har tid, eller whatever, men det tror jeg, folk vil sige ja til. Så simpelthen gå igennem slavisk på LinkedIn. Hvem kunne være fede at tale med, og så bare call, skulle jeg sige. I hvert fald bare skrive til alle, der har lyst til at drikke kaffe, så lave en hel uge bare med en masse kaffeaftaler. Ja. Og være totalt ærlig om, hvorfor. Altså, fordi jeg tror godt, folk kan sådan forstå det. Ja. Hvad tænker du, Morten? Jamen, jeg er helt enig. Jeg synes også, for det første, igen, synes jeg, vi har en der ringer og skriver til os med et dilemma, hvor jeg tager hatten af og siger, det er mega sejt. Altså, et voksen menneske, som siger, nu har jeg prøvet det her i 20 år, nu har jeg ikke lyst til det mere, nu vil jeg noget andet, og så simpelthen trækker stikket og siger op, det har jeg stor respekt for. Jeg har gjort noget lignende for 25 år siden. Det var den bedste beslutning, jeg har taget i min karriere. Jeg sagde op, fordi jeg gerne ville flytte til Danmark. Og det var en helt personlig privat beslutning, men den krævede, at jeg skulle sige op, fordi jeg arbejdede i Tyskland på det tidspunkt. Og jeg anede ikke, hvad der ville komme. Jeg var ret sikker på, at jeg ville kunne finde noget, så det var ikke sådan angstprovokerende på den måde. Men, og jeg vidste sådan nogenlunde, hvad for et felt jeg ville arbejde i, så det var meget nemmere for mig dengang, end det er for Dorte i dag. Men det har åbnet så mange nye ting, og så mange nye tanker, det at sige op. Og jeg tror, det er måske egentlig der, det er måske det, jeg tænker mest over. Det der med, at man virkelig tager skridtet og siger op, og tvinger sig selv til, nu skal jeg altså noget andet. Det synes jeg er ret vigtigt. Og så sådan rent praktisk, hvad nu? Altså hun har jo sikkert en masse mennesker omkring sig, familie, venner og sådan noget, hvor hun i løbet af årene har tænkt, det som Paul laver, eller det som Karina laver, det lyder vildt sjovt, så brug noget tid på det. Tænk lidt over det, lav en liste af folk, du kender, og tænk lidt over, hvad du synes om det, de går og laver. Og det kan måske være, at det giver noget inspiration til, hvad du selv har lyst til. Jeg kommer også til at tænke på den her, der er sådan en roman, som hedder Varme hænder. Jeg ved ikke, om I har læst om den eller hørt om den, som handler også om en kvinde, som skifter, siger også sit job op som pædagog,
Og det der i hvert fald sker for hende, som ikke måske for Dorte, det er jo, at hun brænder lidt ud af det, fordi det har været rigtig hårdt også at være i branchen. Så måske også, at det kunne kræve en pause, hvor man lige turde sige, jeg behøver måske, det kommer an på den økonomiske situation selvfølgelig, men måske behøver jeg ikke at have så travlt, sådan som jeg måske tror, jeg skal. Måske skal jeg faktisk lige komme mig ovenpå nogle år i en hård branche, og tage den lidt med ro. Og anerkende, at det har været vigtigt og godt arbejde. Nu skal jeg noget andet, men jeg skal lige passe på mig selv først, og lige lande i det, inden man rammer kaffesnakkene. Ja. Altså det synes jeg er et rigtig godt råd. Jeg tror, det jeg ligesom har hørt fra mange i min omgangskreds, det er jo, at det er vildt svært at finde ud af. Altså hvis man er i et job, der er rigtig hårdt for en, man er presset, man er stresset, eller man et eller andet, det er så svært at finde ud af, hvad er det næste step, imens du er i det. Og så siger de op og går helt i panik over, jeg har ikke noget andet og sådan nogle ting. Og tænker, jeg får aldrig noget andet, for nu har jeg sendt 3 jobansøgninger, og der er ikke kommet noget feedback. Og så går der 3 måneder, og så kommer der ro på hele sættet. Og så er det meget nemmere at mærke efter, hvad er de rigtige skridt? Eller sådan, og det der med at mærke efter i sig selv. Altså, fordi det er jo et sejt arbejde, hun har lavet de sidste 3 år, med mindmaps og coaches og alle de der ting, men hvis du men så... Men du har også gået på arbejde. Du har også gået på arbejde, jo. Ja. Fuldtidsarbejde som pædagog samtidig. Hvordan mærker man så efter? Altså, så det der, helt det synes jeg... Det giver sig selv det space til at rigtig tænke over det. Det kan man jo først, når man har tiden til det. Ja. Men kan man lave det jump? Altså, hun skriver faktisk også, at hun ikke har lyst til at tage en lang, ny uddannelse. Altså, sådan, kan man gå for noget, som sådan, altså, hvordan får man talt de kompetencer op, som der jo er i pædagogfaget, til at oversætte det? Altså, jeg tænker at sige, at du har jo sgu noget af det samme nu med sådan, men lidt mere corporate ledelse for noget helt andet, ikke? Altså, der er også måske en oversættelsesopgave her i, det er jo arbejde med mennesker, det er jo arbejde med behov og kommunikation og alle mulige ting. Hvordan får vi oversat det til sådan et andet type job? Klart. Det finder vi ud af, når vi ved, hvad det er for et nyt job. Mm. Og så vil hun vide det. Hun har jo masser af erfaring. Hun har været der i 20 år, og hun har tænkt over det i flere år nu, og altså, hun er forberedt til det her. Jeg tror, det hun gør nu, det hun lige har gjort, det er det vigtigste. Træk stikket på det gamle og give slip på det gamle, for så er du klar til noget andet. Ja, og så tale med folk. Ja, man kan lige gå ud og gå Caminoen eller Amarminoen. Nej, Caminoen, det ligger på Møn. Nå, okay. Jeg skal gå Caminoen. Jeg tror, Caminoen er lidt mere sådan overskuelig, i hvert fald for mig. Jeg ved ikke med dig, Dorte. Men ja, lige komme ud og trække stikket på den måde. Men det der med kompetencerne, jeg synes faktisk, det er et rigtig godt spørgsmål. Hvordan får man oversat det? Fordi selvom man kan have forberedt sig med sig selv, så kan det være rigtig svært, tror jeg. Også apropos måske selvindsigt, men måske også lidt mangel på selvindsigt hos nogle mennesker, ikke? Fordi man kan stirre sig lidt blind på det, man har gået og lavet hver dag, og ikke nødvendigvis lige rejst blikket og sagt, hvad er det egentlig, jeg laver? For jeg oplever også kommende fra en konsulentforretning over til sådan industri og mere strategi, sådan hardcore, at der var virkelig mange ting, som jeg var bange for, jeg ikke kunne, som jeg virkelig godt kunne. Mm-hmm. Jeg havde måske bare ikke sådan den formelle værktøjskasse rundt om det, men det gik op for mig, jo mere jeg gjorde det, at jeg faktisk gjorde det. Yeah. Og så jeg har heller ikke sådan et klart svar på det, men jeg anerkender virkelig også udfordringen med at skulle oversætte sine kompetencer til en anden kontekst. Fordi det er også rigtig svært på arbejdsmarkedet i dag, synes jeg. At brancheerfaring på mange måder for rigtig mange mennesker er rigtig vigtigt. Og det så derfor bliver det vigtigt at kunne oversætte sine kompetencer. Men der tænker jeg også, at der er sådan, altså vi taler jo også om efteruddannelse, og at arbejdsmarkedet ændrer sig markant, og AI kommer til at påvirke det, og alle de her ting. Så der er vel også bare noget i, sådan, hvis hun bare begyndte at opkvalificere sine kompetencer med nogle kurser, eller et eller andet, for så kunne hun begynde at sige det. Altså så kunne hun begynde at sige, jeg har faktisk også noget i forhold til organisationsplanlægning, eller strategisk ledelse, eller erhvervskommunikation. I don't know, hvad det nu kunne være, men sådan for der findes jo masser af muligheder for at dygtiggøre sig nærmest gratis. Det var i hvert fald sådan en ting, jeg stod lidt og tænkte på. Måske kunne man gøre det, og så lige få flettet nogle kompetencer sådan subtilt ind i det, ikke? Ja. Og måske også bruge tiden, når nu hun ikke har et fast job,
til at prøve nogle ting af, og prøve at finde ud af, hvad synes jeg egentlig er sjovt. Hvad har jeg lyst til at bruge min tid på? Og måske ikke bare én ting, men måske lidt flere ting. Ja, og igen, det er lidt sådan en pointe fra før også, det der med, at altså nu har hun taget det her skridt kæmpe sejt, og hun har sagt jobbet op, og hvis hun prøver en ting, som Morten siger, og det ikke går, så det er jo heller ikke en failure, eller sådan, så er hun i gang med at prøve det af og finde ud af, hvad er det, jeg skal bruge resten af mit arbejdsliv på, og måske finde et eller andet, der giver totalt gnist i øjnene, som hun slet ikke havde set komme. Jeg tror, det er virkelig det der med at prøve nogle ting af, og virkelig ikke lade sig bremse af. Dårligt, det håber jeg ikke, du gør, at det der med en alders ting. Fordi, altså jeg er 35, og jeg går allerede og siger til mig selv, at der er ting, der er for sent, ikke? Eller sådan, kæft, hvor er det åndssvagt. Altså, det er det jo ikke. Eller sådan, der er jo stadig mange år bare. Vi bliver ældre, alle de der ting. Vi bliver nemlig altså, ældre, og det er hun har jo masser af år tilbage. At hun kan prøve de her ting af nu. Jeg tror måske, den der med, hvad skal jeg resten af mit arbejdsliv, kan også være lidt, den kan også være lidt scary. Ja. Altså, fordi hvem ved, måske skal hun det bare et halvt år, og så finder hun på noget andet. Altså, og jeg tror, arbejdsmarkedet udvikler sig og ændrer sig så hurtigt, at vi alle sammen skal regne med, at vi skal have mange forskellige ting i vores, selvom vi er så gamle, som nogle af os her er, så kommer vi nok ikke udenom, at vi skal have nogle forskellige ting og arbejde på nogle andre måder. Ja, vi ved jo ikke, hvordan arbejdsmarkedet ser ud om 20 år. Det kan være, at vi alle sammen er nødt til at... altså nu arbejder jeg jo inden for kommunikation, det er måske også lidt i smule i risiko for at blive taget af AI. Ej, det er alle jobs jo et eller andet sted, ikke? Så der er også noget omkring det der med sådan at konstant være bevidst om, hvad det så, du bringer til bordet som person. Og det er jo nogle af de menneskelige kompetencer, hun i hvert fald har bygget som pædagog, tænker jeg. Ja. Må jeg komme med et meget flippet råd? Ja, endelig. Det gjorde jeg selv i maj. Og det er måske lidt. Men det kan være, at hun er til det, og så vil jeg bare anbefale det. Jeg var jo startet Dansk Industri, og sad med det her projekt med impact-iværksætteri som konsulent, og kunne godt mærke i min mave, at der er en eller anden... jeg ved ikke, det var stadig meget nyt, og det hele havde været meget op i luften, så jeg havde det stadig lidt svært. Er det ligesom det her, jeg skal satse på? Også fordi det var lidt en dialog stadigvæk. Skal vi køre videre med det her projekt, eller skal jeg prøve at søge noget andet ind i DI? Hvad skal jeg? Og så var jeg på arbejdsrejse, og så havde jeg tarotkort med. Og det var først, altså jeg er ikke en tarotkortlæser, jeg har ikke gjort det særlig meget, men af en eller anden grund, så havde jeg fået det i afskedsgave fra mit tidligere arbejde. Så jeg tog det der sæt med, og der kommer sådan en lille håndbog, så alle kan gøre det jo. Og så læser jeg håndbogen. Den er meget kort, så det tager ingen tid. Jeg tror, man kan købe den i alle boghandler. Og så lagde jeg et sæt tarotkort. Og det er sådan noget med, at du lægger 3 kort, og så er der noget datid, noget nutid, noget fremtid. Og så spurgte jeg ligesom de der kort, hvad er det, der skal ske i mit arbejdsliv? Og det, der er så fedt ved det er jo, at du går jo ind, og så kigger du på de kort, så læser du bogen, og så analyserer du jo ud fra, hvad du jo selv synes. Og jeg kom bare frem til nogle ting, som jeg måske ikke rigtig havde tur at indrømme over for mig selv. Så mit fremtidskort, det var dødskortet. Så jeg skulle give slip på noget. For jeg havde været sådan lidt, skal jeg bare sige til DI, om jeg ikke bare kan fortsætte med at arbejde med udvikling? Fordi det har jeg gjort før, og det er meget trygt, og det er rart, og det er nemmere. Og så kom det der kort, og så var jeg sådan, okay, måske skal jeg faktisk holde fast og springe ud i alt det, jeg ikke ved en skid om. Ja. Og det var jo sådan, det var jeg måske kommet frem til af mig selv, men bare det der med, at der var ligesom et kort, der sagde til mig, okay, det er den her vej. Og så kommer alle ens egne fortolkninger og nuancer jo på, som ligger måske inde bag ved alle lagene. Og det var bare mega grineren, og sådan gør det med sig selv. Og det hjalp mig faktisk til at finde lidt ro i, at det var okay, at det hele føltes meget nyt og stort og svært. For det var jo nyt og stort og svært. Det er nok også lidt billigere end en coach, står det. Jamen, det tænker jeg også. Det er også. jo lidt det samme. Ja. Du kan være selvcoach. Jeg elsker du sådan, nej, de er altså normalt ikke sådan en, men jeg havde bare lige de her kort med, og jeg havde bare lige taget med på rejse. Jamen, jeg har gjort det. Nej, men det er jo for at sige, at alle kan gøre det. Ja. Eller sådan, så har jeg gjort det 2 gange siden. Det, altså, jeg synes, det kan noget. Nu føler jeg lidt, det er en ting. Nu er du faktisk sådan en, der læser ja, måske skal jeg bare, du kan også booke mig, Dorte. Bare kom. Nej, fordi pointen er, at man skal gøre det for sig selv. Jeg tror, at det der med, det er jo faktisk de tanker, du forvejen har haft, der så kommer ud, fordi du skal sidde og lege til over et dame, ikke? At det skulle da smart. Ja. Ej, det kan være, hun kan bruge det. Jeg elsker, at vi har en podcast om karriere, hvor at vores sidste råd ender med at blive, at du skal måske kigge på tarotkort, Dorte. Men men der er en god pointe i det der med lige at mærke efter og lytte til, i virkeligheden de svar, du har selv. Men måske ikke lige ser højt. Jeg tænker, vi har nogle gode råd til dig. Først og fremmest, mega sejt. Vi tager hatten af.
Det gør vi virkelig, for at have sagt sit job op. Virkelig kunne mærke, at det her skal jeg ikke mere. Nu skal jeg noget andet. Og det er det, du har gjort. Og det er faktisk nogle gange der, altså på de der lows, at vi virkelig går i gang med noget fedt, eller begynder på et eller andet, vi ikke har tur at gøre før, fordi vi bliver tvunget ud i det, og det skal vi nogle gange som mennesker. Vi skal tvinge os selv til det. Hvis man har det der safe på siden, så bliver det aldrig nogensinde all in. Så du har gjort det helt rigtige. Hvad skal du så gøre nu? Der er både noget omkring lige at tage en pause og mærke efter, fordi det er et næste skridt, og du er 49 år. Der er masser af år tilbage på arbejdsmarkedet. Det kan gå i mange retninger. Men mærk nu lige efter, hvad det er, du har lyst til nu. Og lad være med at lave den der med, hvad det er, jeg skal resten af mit arbejdsliv. Det er der ingen af os, der ved. Altså, vi ved måske knap nok, hvad der sker om 5 år. Så lad være med at tage den så langt ud, men tænk, hvad har du lyst til lige nu? Og så måske begynde at tage nogle kaffesnakke, om ikke andet, for også at blive inspireret. Folk vil enormt gerne snakke om det, de laver, det siger. Så det er et kæmpe hack. Ræk ud og være sådan, det ser sgu spændende ud, det du laver, har du ikke lyst til at tage en snak med mig? Og så er der jo også noget om, at det faktisk er sådan, man får job i Danmark. Altså det er gennem netværk. Så nu skal du jo faktisk ud og bygge dig et netværk på en helt anden måde og i en helt anden branche. Så havde vi også en pointe om, at måske det her med, hvordan du så oversætter dine kompetencer, det har vi ikke et helt godt svar på, men der er en kæmpe spændende dialog i det. For der er jo selvfølgelig en masse kompetencer, du har fået igennem dit job som pædagog, som man kan bruge og oversætte. Måske det er i hvert fald et råd, jeg vil give, at sådan prøv at se, om ikke du kan tage nogle kurser, dygtiggøre dig, vise, at du gerne vil noget inden for et specielt felt. Måske bare gratis til at starte med, altså at læse noget om det, og der findes tonsvis af kurser, man kan tage. Og så prøve stille og roligt at måske oversætte nogle af de kompetencer. Altså, der er jo noget ledelse, der er noget kommunikation, der er nogle forskellige buzzwords fra sådan en corporate-verden, som man jo også bruger som pædagog. Og så vær helt ærlig omkring, hvorfor du er skiftet, fordi at det vil alle jo godt kunne forstå. Og Gina er faktisk en lille smule ærgerlig over, at du stopper som pædagog, men det forstår det også godt. Vi forstår det også godt. Alt held og lykke til det her næste skridt. Og skal du også være velkommen til at række ud. Det tænker jeg også her i panelet, hvis du har brug for endnu mere sparring. Tak for dit dilemma, Dorte. Vi er nået til det aller sidste dilemma. Er I klar til det? Yes. Det kommer her. Hej Karriereklubben. Jeg har arbejdet inden for supply chain management i den samme virksomhed i 7 år. Jeg har startet som specialist, og jeg har været med til at bygge mange af vores processer godt op fra bunden. Jeg kender vores leverandører, arbejdsgange ud og ind, og selvfølgelig meget bedre end dem, der kommer udefra. Vi får nemlig mange udefra. Og i det sidste års tid er jeg begyndt at føle mig lidt fastlåst, for jeg bliver altid bedt om at være den, der oplærer de nye op og sikrer driften, mens jeg synes, de mere fun og strategiske opgaver går til eksterne konsulenter eller nyere profiler, der har friske øjne på tingene. Jeg savner totalt at blive udfordret og få lov til at tage et skridt op. Men fordi jeg er dygtig til det, jeg gør, virker det som om, jeg bliver lidt holdt fast i den her rolle. Og jeg ved ikke, om jeg skal blive sådan for tryghedens skyld, eller sige, der er simpelthen noget galt at gå til min chef og sige, jeg skal ikke længere være den her, der bare oplærer. Så kan I hjælpe mig til, hvordan at jeg sørger for, at jeg bliver ved med at udvikle mig, selvom jeg selvfølgelig stadig gerne vil hjælpe virksomheden med de nye. Fra Frederik, 36 år. Ja. Frederik, jeg tænker, at du skal jo selvfølgelig alt det der, man siger. Du skal sige det til din chef. Ja. Sige det til din leder. Vær sikker på, at du har gjort det tydeligt nok. Ja. Men når det så er sagt, så synes jeg også, Frederik, at der er noget her med din leder, eller den virksomhed, du arbejder i. De virker ikke til at være særlig gode til at arbejde med succession planning. Og sådan succession planning, som alle jo ved, hvad er. Men så i bund og grund jo handler om at finde ud af, hvem er det, vi skal udvikle for at kunne være de næste dygtige ledere, eller de næste talenter, vi er sikre på, at vi holder fast i. Så det virker som om, der er et manglende blik i virksomheden på, hvem er dygtig til deres arbejde, og hvem vil vi gerne holde fast i. Eller også, så vil de bare ikke holde fast i dig, Frederik. Det lyder ikke som om, at det er det, der er tilfældet. Så det vil jeg også have i mente,
Og måske når du så har været meget tydelig omkring, at du gerne vil udvikle dig og prøve noget andet, at du så måske spørger også lidt ind til, hvordan kan man egentlig arbejde lidt mere systematisk eller struktureret med udvikling her hos os. Hvordan kan jeg få nogle rammer til at planlægge og arbejde hen imod det, jeg gerne vil. Så stille nogle spørgsmål, som jo også lidt er nogle krav til din leder og din virksomhed. Det synes jeg godt, du kan tillade dig, når du har præsteret så godt de sidste mange år. Ja, det er 7 år, det er en menneskealder. Ja. Alt for længe. I hvert fald for en 36-årig, det er helt sikkert. Jeg er glad for, at du også lige forklarede succession planning, fordi jeg stod lige og var sådan, forklare det. Det ved alle være. Ja, det ved alle jo være. Ja. Nå, okay, så det er måske der, han skal tage fat. Være sådan, okay, helt ærligt, jeg gør det pissegodt. Jeg gør det rigtig godt. Jeg har været her i 7 år. Det er fint, jeg lærer de nye medarbejdere op, men helt ærligt, nogle af de spændende opgaver skal også over på mit bord. Ja, og så som leder, jeg kan også godt genkende det der som leder, man vil rigtig gerne holde fast i de gode medarbejdere, som gør ens eget liv bedre. Og det kan der også være noget ræson i, hvis du har et team, hvor der er lidt opbrud eller et eller andet. Men på lang sigt, der er det simpelthen som at tisse i bukserne, fordi at lige pludselig så stopper Frederik altså i den her virksomhed, hvis ikke du hjælper ham med at udvikle sig og efterspørger, eller møder det, han efterspørger. Så jeg forstår lederne her, i hvert fald hvis det er sådan et bevidst valg, men for mig er det tydeligste i det, at der nok mangler nogle rammer omkring talentudvikling i virksomheden, og også sådan lidt mere systematisk blik på at kunne holde fast i de gode medarbejdere, man har. Hvad tænker du, Morten? Jeg er helt enig. Der er rigtig mange ting i det der. Frederik, han beskriver jo noget, som det oplever vi jo ret tit, at der er en, der er dygtig til noget, og han er jo ikke kun dygtig til sit fag og til sine ting, han er også dygtig til at oplære de nye, åbenbart. Og det er jo i sig selv en virkelig vigtig kompetence, som vi jo alle sammen som ledere meget gerne vil holde fast i. Ikke? Det virker lidt som om lederen måske kunne komme lidt tættere på Frederik og høre lidt, hvad han ellers har lyst til. Hvis lederen nu ikke gør det, så bliver det jo Frederiks job at gå til sin leder og fortælle ham, hvordan han har det med det. Og ledere elsker jo altid, når man kommer og ikke bare brokker, så man kommer med et konkret forslag. Og kommer og siger, nu gør jeg det her, og det vil jeg også måske gøre lidt mere af, men jeg vil også noget andet. Og så ville det være rigtig fedt, hvis han kunne sætte ord på, hvad det andet så er. Og nu taler han om strategiske projekter. Hvad er det for eksempel? Ikke? Og hvad er det, han tror, han gerne vil arbejde med, som der lige nu går til nogle andre, og vi hører, at det går til nogle eksterne konsulenter. Så kom med noget konkret input til din chef og sige, hvordan kunne du hjælpe med nogle andre ting, end det du gør i forvejen? Jeg er sikker på, at de er glade for det, du gør, så de vil jo nok gerne beholde dig. Og udvikle dig er jo så at beholde dig. Ja, og jeg havde lige 2 ting. Jeg tror, den første ting er bare lige at supplere til det, jeg siger, at når nu lederen måske ikke hører de her ting, altså jeg giver fuldstændig ret, så tror jeg sådan det der med at komme og sådan hjælpe ledelsen lidt til at sige, jamen jeg vil også gerne stadig oplære de nye. Måske lidt mindre, og så lidt mere af det her. Altså sådan at tage det i nogle bidder. Fordi jeg kan virkelig også genkende det, du siger, Gine, det der med, at man kan som ledersted være sådan, hvis det er en af mine kernemedarbejdere, eller sådan, jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal løfte den her opgave med at oplære nye, hvis Fred, han ikke er der. Så det der med at føle, at det ikke er noget, der bliver taget fra en, eller sådan, jeg synes ikke, det er den rigtige måde at lede på overhovedet, men hvis det nu er tilfældet, så var det måske en måde, man kunne sådan bløde lidt op for det stille og roligt. Han har også lidt leverage, ja, lidt. Det er altså det. Sådan... De vil jo gerne have, han oplærer de nye. Ja. Altså en anden ting, så tænker jeg ved ikke, om det er sådan lidt, men sådan lidt, kunne han finde en mole, eller du ved, nogen, der også kunne plante nogle frø for ham, ikke? Så du ved, hvis han har en god sådan der workwife ude i staben, som også kan se, at han kan alle mulige kompetencer, sådan, så ledelsen hører sådan, har I overvejet Frederik til den her opgave fra en af de andre, for eksempel? Altså det der med... Strategisk. Ja, jamen, altså man må gerne snakke om de ting, man synes er spændende, også for over for andre end ens ledelse.
og også vise, altså måske kan han lige gribe en opgave, som er også lidt driftsagtig, som ledelsen ikke rigtig har noget at skulle have sagt til, og så sådan lidt indirekte vise, hvad det er, han faktisk kan. Fordi nogle gange kan det godt være svært. Jeg har selv stået i en situation med at komme til en leder og være sådan, jeg vil gerne mere af det her. Og så, ja, men du ved. Så selvom det var en konkret ting, så er de måske ikke overbevist om, at det er noget, jeg kan, eller noget, jeg vil være dygtig til. Måske har de allerede tænkt på en anden. Og sådan, ikke? Så man kan også godt sådan, jeg ved det ikke, prøve at sådan vise lidt indirekte i andre små opgaver, hvad det er, man faktisk er dygtig til, hvad man gerne vil mere af, og ligesom sådan så nogle frø, sådan vandeblomsterne lidt, og så kommer og være sådan. Jeg synes også, at han selv skal stille sig op. Og jamen, jeg synes begge dele. Ja, det er jo hans karriere, det er hans ansvar. Det er ikke nogens ansvar. Det er ikke hans. Men det er mere, hvis han så gør det, og de så er sådan her, ja, helt sikkert, og så sker der ikke noget et halvt år. Nej, men så må han jo så finde et andet sted at være. Ikke? Men jeg synes, han skal tage det ansvar selv, og fortælle dem, hvad han vil. Og ja, så kan vi diskutere, om det burde en god leder invitere til en samtale om. Det tror jeg, vi alle sammen er enige om. Men hvis de nu ikke gør det, så har man altså selv ansvaret for sin egen karriere. Og det skal han bare tage. Og så skal han bare sige, hvad han kunne tænke sig, og hvordan det skulle være. Ja. Det er jo aldrig en dårlig idé at have en sponsor i den virksomhed, man arbejder i. Altså en, der er i det rigtige rum til at give dig de muligheder, du har brug for at vise, hvad du kan andre steder. Fordi det, der kan være udfordringen ved at være så god til sit job, og måske have været så meget specialist, som Frederik er, det er jo, at man ikke har haft mulighed for at vise, apropos vores tidligere dilemma, hvordan kan man faktisk oversætte nogle af de kompetencer til noget andet. Og det er han jo afhængig af, at han på en eller anden måde får sat sig et sted, hvor der er en mulighed for at vise. Ikke? Men der er jo også måske, apropos det der med at komme med en konkret løsning, han kunne jo lave et eller andet sådan noget train the trainer-koncept, altså hvor han måske gør sig selv overflødig. Ved at sådan konceptgøre det, eller fordi så slipper man måske også for som virksomhed, man bliver for afhængig af en person, der er specialisten. Så det er jo også et strategisk udviklingsprojekt. Så står han jo et sted, hvor han bruger sine specialistkompetencer, men på en strategisk måde, som gør han selv slipper for at gøre det, han ikke har lyst til. Det kunne måske være en mulighed, hvis han kan få lov til det. Det kræver jo nogle ressourcer og nogle timer og sådan noget, men det kan man jo prøve så at give sig selv den mulighed. God idé. Han kan også koble sig selv på nogle af de der strategiske projekter, som han kalder dem, og sige, må jeg være med her? Må jeg hjælpe? Kan jeg kigge dig over skulderen? Det kan man også kunne blive klogere af. Ja, det tænker jeg, for det var lidt det, jeg tænkte, at du sagde mål og work-wife og sådan noget. Man kan jo godt sådan komme hen til sin chef og være sådan, hey, mig og Peter har faktisk snakket om, at det her kunne være vildt fedt, og vi har nogle sindssygt gode idéer, mega fed sparring, skal vi ikke bare lige køre med den? Altså sådan, så det allerede er gjort. Præcis. Men så er det sådan, fordi så er chefen nok bare sådan, ja. Ja, hvis du stadig kan finde tid til det andet, vi har bedt om, eller sådan, når du kan lave det der ved siden af. Men jeg synes, det der, du kommer med, Gine, er et virkelig, virkelig godt forslag. Altså sådan train the trainers, og sådan noget. Nu kommer du an på, hvad Frederik vil, eller sådan, men sådan noget kan jo være mega spændende. Og netop også begynde at give nogle erfaringer i, hvordan har man det der mere helikopterblik, hvordan hvis han laver en skidegod business case på det, så er jeg sikker på, at de der chefer siger, ja, han skal jo bare bevise, hvad de får ud af, at der er flere, der kan det, altså rent nærmest kroner og øre og timer jo. Og det kan man jo netop, hvis du får trænet flere til at træne andre og alle de der ting. Ikke? I sig selv er det jo sårbart, at det næsten kun er Frederik, der er den, man har lyst til, der træner nogen op, ikke? Jo. Ja. Det vil jeg i hvert fald som leder synes. Så på den måde, så måske er lederen også... lederen har tisset lidt i bukserne her, for at holde sig lidt varm og holde Frederik fast i stolen. Men det er kun et spørgsmål om tid, før det begynder at blive rigtig ulækkert med det der tis, ikke? Altså, og det tror jeg er... det sådan vil jeg nok læse, den leder Frederik har. Og så sige til lederen måske, kære leder, nu skal du lige til at vågne op, for ellers begynder det at lugte rigtig meget lige om lidt. Det synes jeg er et godt sted at slutte. Det er sådan, han skal starte samtalen. Ja, så har du i hvert fald opmærksomhed, det tænker jeg. Nej, men der er noget her, hvor at din virksomhed ikke er særlig god til succession planning, som Gine siger. New buzzword. Som også handler om det her med at fastholde talenter. Det er som om, at din leder har tisset lidt i bukserne nu ved, at ligesom du gør det, og du gør det godt i forhold til at oplære medarbejdere, men du begynder jo at synes, at du mangler udfordringer. Så det skal du sige. Morgen synes, du skal sige det direkte, eller det synes I jo alle sammen, men i hvert fald skal du sige noget til din leder. Så er det, hvordan du lige skal gribe det an strategisk. Måske kan du få dig, det er altid godt med en sponsor i virksomheden, en work-wife. Var det det, du kaldte det? Siger
en workwife, som lige kan advokere lidt for dig og vise, hey, kunne vi ikke godt tænke Frederik ind til det her projekt, og sådan lige tale dig lidt op til nogle af de her strategiske store projekter. Du kan også skabe dit eget ved at måske lave sådan et train the trainer-koncept, så det ikke er så sårbart, at det er dig, der skal oplære hele tiden. Så vil du både frigive noget tid, så at du kunne få måske plads til flere strategiske projekter. Det vil også være mindre sårbart for jeres virksomhed i forhold til det lige nu af dig, som skal oplære alle de her medarbejdere. Du skal huske, du har noget leverage, Frederik, fordi du er en, de gerne vil have. Det er vigtigt med folk, der kan oplære de andre, så du har altså noget at handle med her. Så held og lykke med det. Tak for dit dilemma. Og tak til jer for at have lyst til at give nogle gode råd med på vejen til de her 3 karrieredilemmaer. Selv tak. Ja, selv tak. Tak til dig, der lyttede med.